Christian, wow! Wow! Og du står herude. Demon og Rasmus. Det var lige efter bogen, mand. Hey, gutter! Vi er nødt til lige at have lidt omtanke på, når vi har dem! Vi taber den alt for hurtigt, der er ikke nu, der! Vi er faktisk med skyde på det! Fanden skidt det der? Hold nu gutter! Det vil jeg have gemt til det. For nu takler vi igennem, gutter! Hvad er det vildt dumt?